ind på parkeringspladsen? Åbenbart ikke. Ej! Lad være! Det er stedet. Hvad er det for noget? Fontaine. Now we're here to die rock and roll. Yes. You feel a little Barbecue happening. Dream on. Hvad er det? Hey, yo, Fontaine. Lille kat. Lille kat. Nå, lille bittekat! Hvad er det for lille kat? Ja, det er bittekat! Hallo? Fæse, ikke? Har du set? Har du prøvet at se det her? Men det er først om 2 dage, vi skal spille her. Nu skal vi først til det ultrafattige Litauen. Vilnius. Vilnius hedder det. Vilnius. Det hedder Vilnius. Vilnius. Og Palanga. Vilnius. Og så skal vi til Palanga. Ja, først til Palanga, og så til Først til Palanga, og så til Vilnius. Så herhen til Lipaja. Og så skal vi til Lipaja. Jamen, jeg har filmet det op på den anden. Kan du tage på næsen imens? Du har også filmet Big Fuck Day. Tak, ja. Det er det vigtigste på den her flyer. Ja, hvis du ikke lige havde hænderne foran, så... Og sorry, honey. Man is crazy. Totally. Det er helt i orden, hvis du er lidt bange for Carsten, fordi det er jeg. Carsten og Dvæve. Jeg er også bange for Bjørn lige nu med det hår der i hvert fald. Det er også, han filmer en, fordi man ved ikke, hvad han skal bruge det til. Det er en ukrainsk pornofilm. Yes, så vil jeg gerne filmes. Kan du ikke godt slukke det der nu? Jeg er ved at lave en musikvideo. Jeg er ved at slappe af. Jeg har fri nu. Så skal du sang, ikke... som vi skriver om 5 år. Du skal ikke filme, når jeg er fri, hva'? Ellers så bliver det jo ikke til en video, vel? Hvis jeg ikke filmer for helvede. Det skulle da totalt åndssvagt. MTV! Så er du ikke for skyggen på. Okay. Er Ryan ved at skaffe plads, eller hvad? Lille Kart, hvad laver du? Det er også dem, der spiller de der. Nej, jeg laver musikvideo. God kameraføring her. Exclamatory grindfuckers. Det var dem, han snakker om, Ryan. Exclamatory grindfuckers. Det var det billigste i dag. Ej, hvor er en dårlig dag, mand. Skal jeg tage menstruation eller sådan noget? Jeg er bare sur hele tiden, mand. Har du ikke været brudt nu? Det er Martins. Ja, det bliver lige herude.
Ej, helt ærligt. Og det er ikke mig. Det er Lasse. Du skal... Det hvad fanden laver du, altså? Jo. Det er ikke ham. Det er også lidt. Nej, men jeg kan sgu da lukke døren. Ligeglad, hvem det er. Ja, nu kan du godt slukke det der. Ja. Lidt virkelighed, hva'? Det kan du ikke tåle. Jeg skal skifte tøj, altså. Og Karsten, vi er ved at lave en film. hvor der lugter af lort, mand. Fy for helvede, det kan jeg godt sige, at Lasse, han er hele vejen igennem råden, mand. Sluk. Go figure, Hvornår var vi på lang tid siden, at vi var færdige, Anne? Fordi tror du ikke, hun er gravid eller noget? Nej, lad være at sige sådan noget. Jeg ved ikke. Jamen, så burde jeg have mave på nu. Det må være fedt. Okay. Ej, det er jeg ked af, det er jeg ked af at høre. Jeg bliver sådan lidt usikker. Jeg bliver let og utilpas. Forladet igen. Hvornår går vi på? Nu. Jeg sætter mig ned og synger første vers til... Tag nu noget gider på. Nu går jeg ud, jeg er fister. Ja, hvor bredt skal det være? Ja, det er fint. Er det bare et? Ja, det er faktisk fint nok med et, for der er det der næsten vokset sammen. Ja. Hey! Stunt! Du tog da en brækket næsen nu! Au! Lav det running, man! Well, something like Ishrika. Or ice cream and catfish. Okay, let's do this.